Men jeg blev så afbrudt af en projektleder, som så sagde, jeg forstår ikke, hvorfor du snakker om læring. Det her det er ren forretning. Du lytter til Støj på linjen af EcoApp, en podcast om virksomhedskultur, hvor vi inviterer en ekspert ind til at dykke ned i nogle af de dilemmaer, man kender fra sin arbejdsplads. Mit navn er Ole Bæhler. Min gæst i dag er en af de få mennesker i Danmark, der faktisk har gået på byggepladsen, ikke for at bygge, men for at forstå. Hun er uddannet i international virksomhedskommunikation og har som erhvervs-PhD-studerende tilbragt 3 år i Ene Mærker Petersen som en del af sin forskning i kultur og ledelse i byggebranchen. Udover det har hun været ekstern lektor på STU i 11 år og bidraget til bøger som både overlevelse og professionel kommunikation. Og i netop disse dage starter hun som HR- og organisationskonsulent i Forsvarsakademiet, hvor hun tager sin forskning skridtet videre og skal arbejde med kulturelle strukturer og ligestilling i værnepligten. Og i dag så sidder du i studiet med mig, og for at gøre mig og vores medlyttere klogere på byggebranchens kultur, vil jeg dykke ned i denne episodes dilemma. Velkommen til, Stine Harbo Petersen. Tusind tak. Jeg håber, det var en fin introduktion. Det var en meget fin introduktion. Ja, tak. Som jeg sagde til dig før, så har du noget af en spændende profil, og der er noget, man kan dykke ned i, og der er også et spektrum med dine erhvervserfaringer og din forskning. Men jeg har lige nogle hurtige spørgsmål her til at starte med, før vi begynder at komme ind i dilemmaet. Hvordan endte du med at blive forsker i byggebranchens kultur? Ja, altså jeg har altid været meget interesseret i kultur, fra da jeg læste på Syddansk Universitet tilbage i slut-nullerne, og har egentlig vidst, at det her med mennesker og det her med at forstå menneskelige dynamikker, har bare altid ligget til mig. Og når man så får kulturteorien ind over noget af det, man allerede selv kan se, så får man et andet sprog til at forklare de ting, man nu engang kan se, når man interesserer sig for mennesker. Så jeg har egentlig altid vidst, at jeg gerne ville lave et forskningsprojekt om noget med mennesker og kultur en dag. Men der skulle lige være det rigtige projekt, jeg brændte for. Og noget, der ikke var med i din introduktion, det var, at jeg har arbejdet på det, der hed KEA, Københavns Erhvervsakademi. Nu hedder det Erhvervsakademi København. Har arbejdet i 8 år, hvor jeg blandt andet underviste forskellige håndværkere i projektledelse, kommunikation, organisation osv. Og der var det, at ideen til projektet opstod, fordi det var meget tydeligt for mig, hvordan at til trods for, at vi startede nye hold op hvert halve år, så var der sådan en meget homogen måde at forstå ledelse og relationer på byggepladsen. Det var meget ens, dem der kom ind, og til trods for, at de rent digitalt blev dygtigere, det talte vi om tidligere, at de der digitale kompetencer har udviklet sig gennem årene, så var det ligesom om, at forståelsen af ledelse og forståelsen af at arbejde sammen, det forandrede sig sgu ikke rigtigt med de nye hold, jeg fik ind. Og det synes jeg var ret interessant, hvad det var, der gjorde, eller hvad det der gør, at de her kulturelle strukturer bliver reproduceret i den grad, de gør. Og det var derfor, jeg besluttede mig for, at det var simpelthen nødt til at forstå nærmere, og så kunne jeg bare mærke, nu er jeg jo, som jeg har nævnt, humanist og kan godt lide det her med mennesker, og jeg stoler meget på mine mavefornemmelser. Og jeg kunne mærke, at det var det rigtige projekt for mig, at det var den form for kultur, jeg skulle blive klogere på. Men hvad der sådan lige ventede rundt om hjørnet med den beslutning, det havde jeg slet ikke forudset. Jeg havde bare tænkt, nu skal jeg blive klogere, og så har det jo bare vist sig at være et utroligt spændende område, hvor der virkelig mangler forskning. Ja, du så, på trods af, at du så selvfølgelig, man kan sige, måske har lidt kendskab gennem familien, hvad overraskede dig mest? Altså, hvad forventede du mindst, da du begyndte at kigge ind i den her hverdag, du blev en del af ude på byggepladsen? Det er svært, fordi man kan sige, jeg har jo haft lidt forskellige briller på, og en ting er, hvad jeg har opvækst og baggrund der. Så er jeg jo blevet farvet af at gå på universitetet og har lært nogle teorier om nogle ting, så det var jo nok mest sådan det teoretiske blik, der var det friske, eller mest friske, eller hvad kan man sige, da jeg kom ud. Og det, der overraskede mig mest, nu når jeg var blevet skolet i, også i
min karriere, inden jeg startede med PhD-projektet, det var jo, hvor vigtigt god ledelse er, og hvor vigtigt det er at kunne sit ledelseshåndværk. Og nu har jeg jo haft rigtig meget, både som underviser, men også igennem min uddannelse, der handler om, jamen ledelse er kommunikation, ledelse det handler om at skabe relationer osv. Og jeg var virkelig overrasket, da jeg kom ud, at det var ikke det, ledelse betyder i byggebranchen. Ledelse i byggebranchen vil jeg kalde styring, fordi ledelse i byggebranchen, det handler om at lave planer og bestille materialer og tilrettelægge tingene. Jeg bruger lidt sådan et billede en gang imellem af, når jeg skal forklare ledelse i byggebranchen, at rigtig mange ledere og håndværkere ser lederen som den her curlingspiller, der skal feje foran curlingkuglen der. Nu er jeg ikke curling-ekspert. Curlingstenen. Ja. Sådan så den bare kan glide derudad. Ja, fjerne alle forhindringerne. Fjerne alle forhindringer, lige præcis. Ja, det er god metafor for det. Ja, og det synes jeg var ret interessant, fordi hvis vi sammenligner med andre brancher, jamen det er jo slet ikke sådan, vi ser ledelse. Altså, der er vi jo meget længere fremme, altså i forhold til, altså jeg vil ikke engang kalde det ny forskning, for det er jo det, vi har snakket om i forskning de sidste 25 år. Hvordan at lederens rolle det er at være facilitator. Altså, og det kan man sige, der kan man nok også godt bruge curling-metaforen. Og der er også nogen, der bruger den her metafor med, at ledere de får medarbejdere til at blomstre osv. Men det der med curling-metaforen, det er, at jamen, den der sten, den kører jo bare derudad. Den har jo ikke noget med nogen at gøre. Nej. og det vil sige, hvis lederen bare fejrer, så kører håndværkeren derudad. Men så er der jo ikke noget relation. Altså, så er der jo ikke det her med, at der er heller ikke noget om trivsel, der er heller ikke noget om arbejdsmiljø. Der er jo slet ikke, vi ser jo ikke mennesket, når vi bruger den metafor, fordi det er 2 adskilte enheder, der kører hver for sig. Og det har overrasket mig faktisk, at man på de øverste ledelseslag ikke har mere ledelsesstrategi ind i sin måde at tænke mennesker og relationer på. Jeg tror, det er et super værdifuldt perspektiv, du kan bidrage til med branchen i hvert fald. Og det er også derfor, det er så stor en fornøjelse at have dig med og høre om alt det her. Så jeg hører, du differentierer mellem ledelse og styring, eller måske endda styring er bare en del af ledelse, men ledelse også har alle mulige andre fokusområder. Yeah. Kunne man ikke også måske antage, at det ikke kun er lederen, der får projektet i hus, men der er mange, der griber bolden og tager videre og faktisk hjælper med at få den her curlingbold frem? At der måske, hvorfor tror du, det er sådan, at lederen er nødt til at fokusere så meget på den her metafor med at fjerne forhindringer, og ikke har mulighed for at rumme måske det her med at så kunne arbejde med menneskerne og samarbejdet? Altså, jeg tror lidt, og jeg er ked af at sige det, og jeg håber ikke, at det er sådan alle steder. Og det skal lige siges, dem jeg har talt med, selvom at projektet er lavet i samarbejde med Ener Mærker Petersen, så de håndværkere, jeg har talt med, det er jo fra forskellige, eller har observeret fra forskellige virksomheder. Men jeg har også talt med nogen, der havde allerførste dag i virksomheden, og har erfaring andre steder fra, og jeg har gjort meget ud af at spørge til branchen generelt. Jeg har ikke spurgt ind til virksomheden, så det er ikke en afhandling om den her virksomhed. Det er om branchen og de oplevelser, håndværkerne har i branchen. Og det er jo det, der er så svært med byggebranchen. Der er så mange strukturer, og det er ikke bare samfundsstrukturer, der er også alle mulige sådan, kulturelle strukturer, som jeg har fokuseret på, som spiller ind i alt det her. Jeg ved ikke, om det er, fordi lederne ikke kan rumme det. De er jo ikke uddannet til det, de er ikke opdraget til, at det her det er vigtigt. Jeg tror, jeg oplever, der har været en diskurs i samfundet i mange år, at håndværkere, de er skakbrikker, man bare kan rykke rundt med. Det er også en diskurs, jeg har hørt på byggepladsen og blandt ledere i byggebranchen, at håndværkerne bare skal gøre, som der bliver sagt. Og der er også rigtig mange håndværkerne, der bare siger, vi skal bare have at vide, hvad vi skal gøre. Men så længe, hvis vi har, altså jeg er ret glad for metaforer, det har du, jeg ved efterhånden, tror jeg, Ole. Men hvis vi bruger skakmetaforen, altså hvis håndværkere bare er skakbrikker, hvis vi behandler dem som skakbrikker, og de selv opfatter sig som skakbrikker, så gør de ikke andet end det, de får besked på, fordi så er de sikre. Så overskrider de ikke nogen regler, så er man ikke en bonde, der pludselig bevæger sig som en springer. Det kan godt være, at man så kunne fælde dronningen eller kongen, men det er ikke reglerne. Der er nogle uskrevne regler i byggebranchen, som jeg også taler om i min arbejde med en spilmetafor, jeg har udviklet. Og det er bare
de der usynlige strukturer, de der uformelle regler, de der normer for, hvordan er det, vi opfører os, de er rigtig svære at bryde. Så hvis man som leder skulle arbejde mere med mennesker i byggebranchen eller ude på byggepladsen, så ville det kræve dels, at man selv kunne se pointen i det, fordi man har den oplevelse, eller man tror på det, man har nogle værdier med sig. Men det kræver også, at der er noget, der understøtter det, for du kan jo ikke bare, især ikke på en stor byggesag, hvor der er mange byggeledere involveret, du kan jo ikke lige pludselig bare gå ud og gøre noget på egen hånd nødvendigvis, fordi det hele er flettet ind i hinanden, og alt påvirker hinanden. Det er jo et åbent system, kan man sige, hvor tingene påvirker hinanden. Og derfor så kræver det nogle strategiske indsatser, hvis vi skal ændre. Hvis man så vælger at gøre det strategisk, og alle bakker op om det, vil du så stadig mene, det er en kompleks opgave, eller hvordan vil man så gøre det efter? Lad os sige, at nu har jeg som CEO fået hele ledelsen med på det her, ikke også? Hvordan gør man så? Altså, jeg tror, det er rigtig vigtigt at arbejde med normerne, fordi selvom at vi godt vil, så er der en ting, vores hjerner gerne vil, og så er der noget andet, vores kroppe gør per automatik. Annette Prehn, sociolog, har nogle ret gode, hun skriver om blandt andet hjernesmart ledelse, og hun har nogle ret gode metaforer, igen, om hvordan det er, vores hjerner arbejder, og vi kan godt lide at falde tilbage i de ting, der er nemme, sådan så at vi ikke skal tænke så meget. Og hun har sådan et billede, hun tegner et billede af en græsmark, at hvis vi har gået igennem den her græsmark, så lægger græsset sig ned, så der har, altså sådan højt, I skal forestille jer sådan noget højt græs, ikke? Ja. Så kommer der en sti i det her græs. Jamen, så helt intuitivt. Så hvis vi skal gå igennem igen, så følger vi den sti, fordi det er det nemme. Og når vi så har trådt det græs ned til pas mange gange, så kan vi slet ikke se nogen anden vej igennem den her græsmark. Hvor hun siger, at det, man sådan skal arbejde med, det er den her mentalisering, at man skal omprogrammere sin hjerne og turde træde nogle nye græsgange. Og så skal man bevidst arbejde med at gå de andre græsgange, fordi så er det den norm, man får skabt. Og det er det, jeg tænker, der er så besværligt, eller er udfordringen i byggebranchen, at der er prøvet rigtig mange ting af igennem mange år, men det er ikke blevet gjort grundigt nok til, at det har skabt nye normer. Og når det ikke skaber nye normer, og så tingene begynder at mislykkes, så bliver man forandringstræt. Altså så er man, vi har jo prøvet det her før, det virkede jo ikke. Nå. Og så bliver det fortællingen, når vi skal prøve noget nyt, så er vi bagud på point fra start. Ja, okay. Vi skal snart videre til dilemmaet, men jeg vil gerne lige prøve på at lige runde op på den her. Hvis man nu ikke har en ekspert eller forsker, eller en med, hvad kan man sige, din baggrund, men lad os sige, man har en HR, eller man har en arbejdsmiljøafdeling osv., ikke også? Men er der noget, du sådan helt lavpraktisk man kunne gøre for at gøre noget anderledes i morgen med det her? Altså noget af det, som jeg har tænkt meget over at tale med min tidligere HR-chef om, det er, at vi er nødt til at arbejde strategisk med kultur. Vi er nødt til at have tydeligt gjort, hvad er det for nogle normer, vi har hos os. Hvad er det for nogle diskurser, altså måder at tale om tingene på? Hvad er det for nogle idéer, der lever? Og så er vi nødt til at finde ud af, hvad for noget af det er godt for virksomheden, og hvad for noget af det er mindre godt for virksomheden. Altså vi skal finde de der steder, hvor kulturen især er fastfrosset. Kunne man måske sige vaner? Har vi det nogle dårlige vaner? Ja. Og så men det kan også være måder at tænke på. Ja, lige præcis. Ja. Og for tydeliggjort, altså for ligesom for kortlagt, hvad er det egentlig, når vi kigger på alt det i interaktionerne, alt det mikro, hvor er det, vi kan se kultur? Fordi der er rigtig mange, især fra et managementperspektiv, der mener, at kultur er det samme som værdier. Og hvis ledelsen bare har tydeliggjort nogle værdier, så bliver kulturen derefter. Det har forskningen modbevist for mange år siden efterhånden. Alligevel lever det stadigvæk i praksis. Vi er nødt til at forstå mikrointeraktionerne, og vi er nødt til at forstå, hvorfor, hvad er det for nogle mekanismer og dynamikker er det, der ligger bag, at vi træder de samme græsgange igen og igen. Og så når man så ligesom har fundet ud af, hvad er det, der kendetegner, altså hvor er det, vi reproducerer måder at handle og tænke på, så skal vi have fundet ud af, som jeg sagde før, hvor er det godt, hvor er det mindre godt, og så skal vi finde ud af, hvad er det, vi som ledelse i en virksomhed er enige om, at det er det her, vi tror på. Og det er ikke bare værdier, fordi så ender det tit med at være noget, der er skrevet på et stykke papir, og så bliver det enten knaldet op på en væg, eller ryger i værste fald ned i en skuffe. Og det er der ikke nogen, der lever ud fra, for vi lever ikke ud fra vores hjerner. Vi er kropslige mennesker. Vi skal operere vaner ind i vores fysiske adfærd. Vi kan ikke bare styre ting med hjernen.
Og det er det, akademikere som mig typisk godt kan have en udfordring med, at hvis vi bare har tænkt os til tingene, så kan det lade sig gøre i praksis. Sådan er det bare ikke ude på byggepladsen. Og derfor så skal vi have nogle touchpoints, altså nogle kulturelle touchpoints for at sige, jamen det her, det gør vi altid på den her måde. Skal jeg passe på med, hvad jeg siger, fordi der også verden forandrer sig, så kan det være, at vi ikke skal gøre det mere. Men der er nogle ting, hvor vi skal kunne se, at det her, det tror vi på. Og det skal være ufravigeligt. Og hvis der er nogen, der gør noget andet, jamen så skal de virkelig have en god forklaring på, hvorfor gør vi noget andet. Hvis det så giver anledning til at tænke, det kan faktisk gøre tingene bedre, fint, så skal vi have det op strategisk og finde ud af, hvad gør vi så med den her nye information. Men hvis der er noget, der direkte modarbejder den adfærd, man gerne vil have i sin organisation, så skal man være rigtig god til at slå ned på det. Og der tror jeg lidt, nogle steder, at man i overgangen fra, at byggebranchen har været meget patriarkalsk, mester bestemmer det hele, og der har også været desværre ret mange tilfælde med især lærlingen, der er blevet chikaneret osv. Det bliver ligesom den her magtkultur, der bliver dominerende. Den er der rigtig mange i byggebranchen, der gerne vil væk fra, hvilket man godt forstår. Men alternativet til magt kan være ret svært, fordi så tør man ikke at bestemme, måske, eller man tør ikke at tage ansvar, man tør ikke, fordi man gider ikke at være den der sure forældre, der skælder ud. Og så bliver der ikke noget ledelse. og så bliver det bare anarki i stedet for. Så vi skal have struktur, og vi skal have styring, ledelse, uden irrationelle følelser. Tror du, man kan føle sig lidt blottet, hvis man vælger at gå først og tage initiativ på nogle af de her ting her? 100%. Ja. Og man har ikke lyst til at blive frosset ud. Nej, så det er igen måske det her med, at man gør det kollektivt. Ja. At man måske har sådan nogle små, du ved, vi skal ikke sammenligne med politik, men kan jeg stole på din stemme? Ja. Og så skal vi ikke få det op i plenum, ikke også? Og der tror jeg, at vi kommer tættere på dagens dilemma, som vi skal huske at få med. Så tusind tak for god start her på podcasten. Før vi går helt i gang med dagens dilemma, så har vi en kort lille leg, og så vi håber, den falder godt til jord, når man har så meget, forståelse for nuancerne i virksomhedskulturen og så videre, som du har. Men legen, det er, at jeg siger et par udsagn, og så skal du forsøge så vidt muligt at svare ja eller nej. Det er jeg ikke god til, jeg kan sige allerede nu. Nej. Og så tager vi jo så bedst muligt, som vi kan. Og hvis ikke du kan sige ja eller nej, så kan du selvfølgelig bare prøve at holde det næsten lige så kortfattet. Men, og det her det er bare en lille opvarmning her, før vi så kommer rigtig ind. Ja. Så vi starter. Yes. Første udsagn. Byggebranchen har et kulturproblem. Ja. Det var ikke helt svært. Den var ikke svær. Nej, okay. Kulturen i byggebranchen er ledelsens ansvar. Ja og nej. Okay. Jeg tror, vi har fået en god indblik på den, men måske lægge få ord på, hvorfor nej? Det er jo selvfølgelig alles ansvar. Problemet er bare, har alle ansvar, så har ingen ansvar. Og der er noget, der hedder ledelsesret, og der er noget, der hedder ledelsesansvar. Så der er nogen, der i sidste ende står og har det vigtigste kort på hånden, og det er altså lederne. Så der er måske forskel på at tage initiativ og bære noget? Ja. Ledere skal tage initiativ, men alle skal bære det? Lige præcis. Ja, super. Næste. HR-chefen har ansvaret for at skabe en positiv virksomhedskultur. Nej. Nej. Det kan HR-chefen ikke alene. Nej. Og det er ja, vil jeg sige. Men hvis HR-chefen så kæmper en enmandsk eller kvindes kamp, så er det sgu også synd at give HR-chefen skyld, hvis det ikke lykkes. For det kræver ledelsesgruppens ansvar. Ja. Og derfor så skal der selvfølgelig sidde en HR-chef i en ledergruppe. Det er der også slet ikke nogen tvivl om. Det giver rigtig god mening. En øverste ledergruppe. Ja, der tror jeg også, vi er rørende enige. Næste spørgsmål. Byggebranchen er bagud i forhold til andre brancher, når det kommer til den positive arbejdskultur? Nej, det vil jeg ikke sige. Nej, fordi hvad er den positive arbejdskultur? Og jeg vil jo faktisk sige, at byggebranchen er ekstremt menneskelig. Og jeg synes jo, man møder mennesker i øjenhøjde i byggebranchen. Det er mere, at vi får arbejdet mere strategisk. Håndværkere, der trives, leverer et bedre resultat. 100%. Den var ikke svær. Jeg er glad for, at det ikke var hele så her lige. Nej. Yes, anden sidste.
det er muligt at transformere kulturen i en virksomhed på 2 år. Det var godt nok svært. Ja, det vil jeg faktisk sige er muligt, ja. Det vil jeg faktisk. Men det kræver en indsats. Det sker ikke, med mindre man ikke arbejder benhårdt på det. Så input-output. Men nok input, så kan du få outputtet. Men, Jeg vil sige nok bevidsthed. Ja. Så kan det transformeres ud til handlinger. Ja. Og så det sidste spørgsmål, og vores favorit. Penge kan fikse en dårlig kultur. Altså, jeg ved godt, hvad er dårlig kultur, og så videre, ikke også? Hvad bliver pengene brugt på? Bare med din fortolkning af det. Ja, jeg vil faktisk sige, at byggebranchen siger jo hele tiden, vi har ikke nogen penge. Overskudsmarkedet er meget lille, fordi vi bruger alle vores penge på at konflikte, hvis de vil indse, at det er det, de bruger deres penge på. Så med flere penge, tror jeg, jeg tænker, hvis på et byggeprojekt, hvis bygherre sagde, at vi skal have en strategisk indsats for at samarbejde på det her projekt fungerer, det giver vi nogle ekstra penge til. Så tror jeg, at der vil være et råderum til at arbejde med kulturen på det pågældende byggeprojekt. Men det er jo ikke kun pengene, der gør det. Det bliver jo mere sådan en symbolsk ting i forhold til at sige, nu gør vi en indsats. Og så er penge ikke barrieren. Den bliver jo tit brugt som en barriere. Det har vi ikke tid til, eller det har vi ikke råd til. Så det kunne være et virkemiddel til at vise seriøsiteten bag strategien. Okay, så man kan sige, at penge er klassisk måske en barriere eller en undskyldning i nogle tilfælde, men det er ikke den eneste. Nej, lige præcis. Ja. Tak for at være med til det spørgsmål igen. Jeg forestiller, at det er lidt svært med det indblik, du har, men det er godt gået. Godt. Vi kommer lidt sent ind i dagens dilemma. Jeg starter. Forestil dig en byggeplads i morgentimen. På den ene side af pladsen står håndværkerne og ryster på hovedet af byggelederne, der altid kommer med urealistiske deadlines. Inde i skurvognen sidder byggelederen og ryster på hovedet af bygherren og bygherrerådgivernes urealistiske forventninger til projektet, der hele tiden ændrer planen. Og på kontoret sidder bygherren og ryster på hovedet af håndværkerne, der bare brokker sig, men det er måske bare for at forhandle sig til en højere løn. Alle arbejder på samme projekt, men ingen er rigtig på samme hold. Det er tungt at være i den her beskrevet her, en hård kultur for alle. Og hvis man spørger den enkelte, om det er den ene eller anden eller tredje gruppe, så er der egentlig ingen, der synes, det her er fedt. Så hvordan ændrer man en kultur, man selv er en del af, når man samtidig er overbevist om, at det egentlige problem sidder hos dem over på den anden side af pladsen? Den var god, den der. Og jeg tænker, hvis jeg havde et klart svar på den, ikke, så havde jeg været millionær nu. Fordi, det lyder som, at du selv har været ude på byggepladsen, Ole. Det kan jeg godt høre det der. Og det er jo nemlig, det der er så svært ved det her, det er, at det hele foregår i vores hoveder. Altså, vi prøver at lave så mange strukturelle tiltag, men som jeg sagde før, det her det handler om normer og adfærd og vaner. Og det her med, at vi sætter os i en kategori eller en bås med, at der er os og dem, det er vores hjerne, der tænker sådan. Og hvis vi nu kunne ændre på den måde at tænke på, så ville det hjælpe rigtig meget. Jeg tror, der er gjort alt, hvad der kan gøres i byggebranchen for at skabe strukturelle forandringer. Det, der skal til, det er adfærdsmæssige forandringer, altså forskellige, andre måder at tænke på. Og det jeg jo i høj grad har mødt, når jeg har været ude og holde nogle af mine mange oplæg, det er den måde, der falder mig naturligt at tænke samarbejde og så videre på, som jeg jo egentlig ikke synes, jeg er alene med. Det har jeg jo mødt i mange andre brancher. Men det her med, at de ting, der er en selvfølgelighed for andre med, at jamen, vi kan godt lide hjælpe hinanden. Hvorfor skulle vi ikke kunne hjælpe hinanden? Eller så videre. Der er der nogle andre vaner i byggebranchen, som gør, at vi bliver forstærket i os og dem. Der er rigtig mange strukturer, som gør det svært at arbejde sammen, og gør det svært at ville forstå hinanden. Vi er hele tiden bange for at løbe med økonomisk risiko. Vi er hele tiden bange for at blive skældt ud, fordi det er der desværre også en dårlig tendens til med nogen, der reagerer i afmagt. Og derfor så det, der skal til for, at vi bliver bedre til alt det her i byggebranchen, det er først og fremmest at arbejde med sig selv. For der er rigtig mange derude. Jeg tænker bare, hvor mange, der ikke enten selv har prøvet lige at
skælde ud og råbe af nogen, eller har prøvet andre at råbe af en selv. Og der er jo ikke nogen, der kan lide nogen af delene. Men det er noget, man gør, når man ikke har kontrol over sig selv. Når man ikke har selvindsigt, når man ikke er følelsesmæssigt reguleret, det vil sige, at man ikke har den her følelsesmæssige intelligens. Alle de her ting, det handler om at være mennesker, det handler om at arbejde med sig selv som menneske, men det er også der, hvor det begynder at gøre ondt. Og det er der, hvor det er svært, fordi det er os selv, vi skal pege fingeren indad, i stedet for, altså den der meget kendte, at når du peger fingeren udad, så har du altså 4 fingre, der peger ind mod dig selv. Men den kan vi ikke lide og indse, og vi kan ikke anerkende det. Og jeg tror, det er der, problemet ligger i byggebranchen. Vi er ikke gode nok til at arbejde med os selv. Vi vil altid pege på de andre. Så hvis vi skal ændre det der på byggepladsen, så tror jeg, det handler om rigtig meget med, at man skal lære sig selv bedre at kende, sine egne adfærdsmønstre, sine egne reaktioner bedre at kende. Så selvindsigt, tror jeg, er vejen frem for at kunne ændre et fællesskab. Tak for svaret. Det lyder jo som om også, at det, jeg hørte dig sige, er, at den største del af udfordringen måske er personlig udvikling. Ja. Hvordan spiller ledelse ind i personlig udvikling? Jamen, altså i nyere ledelsesteori, der er det jo det, der er hele ideen med ledelse. Det er jo at understøtte det enkelte menneskes personlige udvikling. Så er der lavet forskellige værktøjer, mus-samtaler, alt muligt andet, som jo så bliver til en struktur, som folk danner forskellige meningsdannelser om. Og så bliver det noget, der lige pludselig bare skal overstås, eller noget HR siger, vi skal, eller et eller andet, fordi filosofien forsvinder. Og det er jo det, vi skal have. Vi skal huske filosofien. Vi skal huske, hvad er det for et formål, der ligger bag det, vi gør. Og hvad er det, hvordan får vi det ind at leve, så det giver mening i det større billede. Det er det, der skal til, den selvudvikling der. Og ikke bare, fordi vi skal gøre det for at sætte et checkmark ved, nu har vi gjort det, som HR eller nogen andre sagde, vi skulle. Vi gør det, fordi vi forstår, at det giver mening. Så skal vi heller ikke være bange for at stille spørgsmål, hvis der er noget, vi ikke forstår. For tit så er man også bare bange for at sige, at jeg er bange for at virke dum. Så derfor så tør jeg ikke spørge, hvorfor jeg skal gøre det her. Fordi der er en, der skælder mig ud, hvis han eller hun synes, jeg er dum. Og jeg gider ikke at blive skældt ud. Så er det nemmere at tie, selvom jeg ikke forstår, hvad jeg skal lave. Og det handler også om, at der er nogen af dem, der så skælder ud, der ikke er reguleret nok i sig selv. Ikke? Så det starter med den her personlige udvikling. Er det nok? Altså kan man skabe nok effekt med nyere ledelsesteknikker, som jeg tror, de kaldte det, og kunne arbejde med den personlige udvikling blandt medarbejderne? Er det nok til at skabe en forandring? Fordi jeg hørte også samtidig sige, at der er en eller anden form for ikke bare filosofisk eller ledelseslag, men også psykologisk slag, et mentalitet, der er blevet accepteret blandt alle. Altså jeg tror faktisk, at for at skulle lykkes med det her, så tror jeg, det er vigtigt, at man gør det i grupper. Og det er jo sådan en paradoks ved videreuddannelse, at når man, uanset hvilken baggrund man har, eller hvor man arbejder henne, og det gælder også i alle brancher, at når vi bliver sendt på et eller andet kursus, eller vælger at tage en eller anden uddannelse, lærer noget nyt, vi får nogle nye perspektiver, så er det svært at bringe dem i spil i praksis, fordi vi ikke har et fællesskab omkring den nye viden, at vi kommer med det alene. Så jeg tror, vejen frem, det er, at man strategisk har besluttet, der skal ske noget i den her enhed, i det her område, og så er det de mennesker, de nøglepersoner, vi identificerer. Og det kan være svært at sige på forhånd, hvem er nøglepersonerne? Er det dem på nogle bestemte ledelsesposter, eller er der nogle uformelle ledere, nogle kulturbærere, som har meget at skulle have sagt uformelt i dagligdagen? Det handler om at få identificeret de her rette personer. Og så er det dem, der skal uddannes sammen. Dem, der skal have et fælles mindset for, hvad mener vi er rigtigt og forkert i det her, og hvordan arbejder vi i fællesskab ud fra det. Fordi det nytter ikke noget, hvis det er fragmenteret og personbåret. Det er et fællesskab, der skal skabes. Ja. Så det tror jeg faktisk er vejen frem, og jeg tror faktisk, at bygherrerne i byggebranchen kunne gøre noget virkelig fedt, hvis de ligesom havde hvis de udser sig nogle af deres projekter, som simpelthen skal være kulturforandringsprojekter. Vil der være en forhandling, måske mellem virksomheden, arbejdsgiver og medarbejderen, at vi vil gerne facilitere nogle grupper, hvor I kan begynde at arbejde? Kunne man udvælge nogle af de her ambassadører eller kulturbærere i, man kan sige, en per gruppe af 10 for eksempel, hvis jeg skal prøve at gøre det sådan helt lavpraktisk det her, ikke også? Og så udvælge nogen, der kunne være de her udviklingssamarbejdspartnere, hvis det var det, jeg kan ikke huske, om det var det, du kaldte det. Vil det være en måde, man kunne gøre det på så, hvis man skal gøre det sådan helt konkretiseret? Grupper med udviklingssamarbejdspartnere, og så en forhandling mellem medarbejdere og lederen om, at vi bruger arbejdstid på at udvikle på os selv, og vi gør det i grupper. Det kunne godt være.
Det kunne sagtens være. Altså, jeg er jo sådan meget kritisk anlagt, så jeg kan ikke lade være med også at se udfordringerne ved det, fordi igen det her med, mennesker danner mening på hver sin måde. Vi kommer med hver vores bagage, vi ser verden forskelligt. Det kunne være en vej frem, men det er ikke så ikke en garanti, at tingene fungerer. Men vi skal gøre noget, og vi skal have noget struktur og nogle rammer, sådan så når vi kan se, at noget skrider, så kan vi vende tilbage til strukturen, eller rammerne og sige, jeg synes faktisk, vi er lidt væk fra det her, vi havde aftalt, eller det her, vi har sat op. Så kan det godt være, at vi har nogle ambassadører, samarbejdspartnere osv., der ligesom er frontløbere for det. Men det kræver så også, at de har et mandat, eller at der skal være noget, der strukturelt understøtter, at det er det, vi gerne vil, og det er det, vi gerne vil arbejde med. Du nævnte så også i starten, at der allerede var blevet arbejdet rigtig meget med de her strukturelle processer i byggebranchen, og det rent faktisk var adfærd, der skulle arbejdes med mere end struktur, fordi struktur var faktisk gennemarbejdet og implementeret til en vis grad, men der manglede ligesom en eller anden side af mønten i forhold til det her kulturelle formål. Der mangler struktur for adfærd. Altså det er der. Okay, ja. Så mere meta. Lige præcis, fordi den struktur, der er, det er meget struktur i forhold til værktøjer. Altså separate værktøjer. Vi har en værktøjskasse fuld af værktøjer, men det, der skal bygges, det er et net. Det er et edderkoppespind, som skaber relationen, altså den her struktur mellem det hele. Og det er ikke bare at have et eller andet... Jeg kan lige høre det for mig, at der vil sidde sådan en IKT-medarbejder, som siger, at vi kan bare føre det hele ind i platformen, så har vi styr på alle medarbejderne her. Det er ikke det, jeg mener. Det, jeg mener, det er, at når vi har struktur for adfærd, så har vi også nogle klare retningslinjer for, hvad er acceptabel adfærd, hvad er ikke acceptabel adfærd. Og det er helt lavpraktisk, men det handler også om at skabe det her rum, hvor vi så også kan tale om, når tingene er svære. Og det er der, det er svært, fordi hvis man, som jeg sagde før, når man har en branche, hvor der ikke er særlig meget personlig selvindsigt, vi arbejder ikke særlig meget med menneskelig refleksion, og så gør det ondt, og det er hårdt, når vi skal til at arbejde med det lige pludselig, for det har vi ikke været vant til. Derfor kan vi heller ikke gå hen og kritisere folk, fordi de ikke er grounded nok i sig selv til, at de kan tage den kritik rationelt. Det bliver irrationelt. Så vi kan prøve at skabe en struktur, men strukturen virker først i det øjeblik, at vi har medarbejdere, der er klædt på til at kunne håndtere de udfordringer, det også giver. Fordi det handler også om at grave dybden gang imellem, når man kan mærke, at den ramte mig sgu lige, at ja, det er rigtigt, jeg trådte forkert der, og det er jeg ked af, eller jeg synes faktisk ikke, det var okay, du sagde det der. Altså, det kan godt være, at det gav mening for dig, men det gav altså mening for mig på en anden måde. Altså, at kunne have vokabularet, ordvalget, ordforrådet, det var det ord, jeg lige efter. At kunne have det til at kunne italesætte sine oplevelser. Når vi har det, så tror jeg bedre, at vi kan holde op på de strukturer, vi får bygget osv. Men det er svært. Altså, den menneskelige udvikling kommer først, og så skal vi stilisere samarbejdet. Altså, jeg kan jo høre også, at selv med din viden og din erfaring og din forskning, så er det stadig et rimelig komplekst område, og der er flere forudsætninger for, der skal til for succes. Der er flere kriterier. Ja. Og jeg ved ikke engang helt, om det er helt lineært, om jeg kan opfatte det helt lineært. Men jeg vil prøve at ramse dig op, og så kan du lige prøve at rette mig her. Fedt. Så første trin, det er, at ledelsen, de skal have besluttet, de skal se til hinanden i øjnene, og der skal blive taget initiativ og beslutning om fuld opbakning omkring, at vi skal gøre noget ved adfærden. Og den adfærd, det kræver en struktur for, hvordan vi arbejder med at optimere eller forbedre, eller hvad kan man sige, skabe en adfærd, der skal være mere trivsel og ultimativ produktivitet, kan man sige. Ikke? Og derefter, så har jeg så hørt nogle forslag fra dig, blandt andet det her med, at vi skal have nogle udviklingssamarbejdspartnere, nogle kulturbærere, man kan arbejde i grupper. Men man kan sige, hvordan kunne man give... Det lyder også, som om det er lidt individuelt fra organisation til organisation, som det selvfølgelig er. Men vil der være nogle gode regler, som de fleste måske kunne blive inspireret af? Nogle metoder eller en eller anden form for måde at gribe det an på herefter? Vi har taget beslutningen, og vi sætter en eller anden struktur for, hvordan vi vil gøre det. Hvordan gør man så herefter? Altså noget som... Nu har jeg så også selv været med ind over det, sammen med byggeriets samfundsansvar. Så det er også lidt... Det er meget påvirket af, for jeg synes, det er rigtigt. Det er meget rigtigt, det de prøver i forhold til den her samarbejdsudviklerrolle. Jeg tror, at en ting er, at vi mentalt har nogle tanker på plads, og at vi har nogle
filosofier, som jeg har talt om, og så videre, noget vi gerne vil. Noget andet, det er at gøre det i praksis med vores kroppe. Fordi der har vi også nogle blokader. Altså en ting er, at vi kan tænke noget. Vi kender det alle sammen, når man lige har været op og diskutere med nogen, at bagefter tænker man, ej, det skulle jeg have sagt. Ja. Og selv hvis man så havde tænkt det på forhånd, så er det ikke altid, man kan sige det. Altså, så der er det der skel mellem krop og sind, på en eller anden måde. Og der nogle gange, der er det bare, eller tit, lidt mesterlærer tankegangen, når vi har nogle andre til at gå forrest, der viser os, hvad vi skal gøre. Så er det nemmere, fordi vi har set det, og fordi vi prøver at gøre det samme, som nogle andre gør. Og det er der, hvor jeg ser, at sådan en samarbejdsudviklerrolle faktisk er vigtig i byggebranchen, som er en branche, hvor man lærer rigtig meget med hænderne. Så det der med, at der er nogen, der går forrest og viser, det er sådan her, vi gør. Det er sådan her. Eller gå hen i noget, jeg ville synes var vigtigt, og hvis det var mig, der var samarbejdsudvikler ude på en sag, så hvis jeg hørte nogen formulere sig på en uheldig måde, så vil jeg prøve at tale med personen om at sige, når du siger sådan, så skaber det de udfordringer. Du kunne jo eventuelt vende dig om, og så servere en anden sætning for personen. Altså ligesom arbejde med nogle andre måder at formulere sig på, tror jeg er rigtig vigtigt. Ja. Men det vil jeg kun kunne lykkes med, hvis personen opfattede mig som en hjælp, og ikke som en kritik. Ja, selvfølgelig en, der har en form for tillid til dig. Ja, præcis. Så det vil også kræve, at jeg fik skabt noget tillid til min person ude på pladsen, ikke også? Men det der med at vise, og det, altså, okay, sådan kan jeg også gøre. Altså, det er jo, når man ikke har set det før, så kan det være svært at gøre noget andet, end det man plejer. Så at der er nogen, der går forrest, og man ved, okay, der er nogen her, som ligesom viser os vejen. Det tror jeg faktisk, at det der i høj grad skal til. Fordi det nytter ikke noget, vi bare taler om det. Dels fordi vi ikke forstår det samme, men også fordi der er langt fra at tale om tingene mentalt og at gøre ting med kroppen. Altså det er også et glimrende eksempel på forskel mellem styring og ledelse. Ja. Altså, men samtidig lyder det også, som om der er en snært form for behov måske for pædagogik i forhold til kommunikationen. Ja. Som jeg tror, og det er indrømmet men, for jeg tror, at vi alle sammen har brug for. Jeg tror, alle trives bedre, når det er pædagogisk. Altså, grunden til at grine er det faktisk, fordi at det var en af mine første fund på en af byggepladserne, jeg var ude på, hvor jeg tænkte, nu har jeg jo selv en baggrund som underviser, og har været igennem et didaktikforløb, didaktik og pædagogik, og jeg kunne jo ikke lade være med, når jeg så det her samarbejde, lade være med at tænke, at der er rigtig meget, hvor læringsteori kan hjælpe, fordi læringsteori, det glæder os på til, at vi bedre forstår, hvordan andre forstår, og hvordan at vi udvikler os, altså ser på det her vidensudvikling som en proces. Og der præsenterede jeg det på en af byggepladserne, hvor jeg sagde, jeg tror faktisk, at vi kunne lære rigtig meget om samarbejde, hvis vi tænkte læring ind i det her. Så prøvede jeg sådan ligesom at tale den lærende organisation, og jeg prøvede sådan at udfolde noget læringsteori på en, synes jeg selv, håndgribelig måde, for ligesom at vise, at der er nogle nye perspektiver her, der kan hjælpe os. Men jeg blev så afbrudt af en projektleder, som så sagde, jeg forstår ikke, hvorfor du snakker om læring. Det her det er ren forretning. Okay. Så der var jeg oppe, og der havde jeg en kamp mod en anden kulturel struktur, som handlede om, at samarbejde ikke var læring, men det var forretning. Altså, så godt se, at der er sådan flere kulturelle strukturer, der sådan ligesom kan med- og modarbejde hinanden. Men det var netop en af mine første observationer, at hvis vi har mere, hvis vi forstår læring af pædagogik bedre, og det ved jeg godt, at der vil være nogen i byggebranchen, der synes, det er noget pjat, og som tror, at det handler om at sidde i rundkreds og være gode venner. Og det er jo så misforstået, for det er slet ikke det handler om. Det handler om at forstå mennesker. Det handler om at forstå, hvordan vi udvikler os, for at vi bedre kan imødekomme hinanden. Og det vil, altså jeg har mange idéer til spændende forsknings- og udviklingsprojekter i byggebranchen, som handler om at få mennesker mere i spil. Fordi det er det, der trænger til. Det lyder også som om, der er en eller anden form for tone, som maskerer lidt i realiteten her. Fordi det, du taler om, er jo også at forstå sine kollegaer, som man skal samarbejde med. Og det er jo tæt forbundet med forretning, altså produktivitet, ikke også? Men jeg tror, at din formulering, der er måske nogle andre associationer fra vedkommende. Tror du, ham som sagde sådan, tror du, han repræsenterede en større del af organisationen der? Og med det sagt, er der så alligevel modstridende værdier og opfattelser af, hvorfor man er på arbejde? Det tror jeg 100% er. Jeg tror ikke nødvendigvis, at den her person var repræsentativ for resten. Jeg tror bare, at det var en person, der råbte højst. Og det har jeg jo set mange steder, jeg har været ude, at dem, der snakker mest og råber højst, de kan sagtens være en minoritet, men det kan føles som om, at deres holdninger er vigtigere, fordi de råber dem højst. Og så når man så spørger dem, der ikke siger så meget, så kan man finde ud af, at der faktisk er mange, der egentlig ikke deler den opfattelse, men de er ikke dem, der har lyst til at gå forrest. De har ikke lyst til at tage en konflikt.
Tror du, det er nemmere at overbevise med noget, der er hårdt sagt, eller negativt ladet, eller måske noget, der ikke kræver mere fordybelse? Jeg tror ikke nødvendigvis, man overbeviser, men man får det sidste ord. Okay. Og det er så en form for måske med magt? Ja, du får ret, jeg får fred, ikke? Ja. Okay. Det fylder rigtig meget. Det er der ikke nogen tvivl om. Ja. Det er de gamle, altså det er det her med magt. Det er svært at gøre noget ved dem, der trækker magtkortet. Ja. Kan vi også se i samfundet generelt, ikke? Det er svært at gøre noget. Så det kræver, at der er mange andre, der står sammen om, at det er nogle andre regler, vi spiller ud fra. Det er måske også den her patriarkiske kulturopfattelse, som du nævnte. Det får mig til at tænke på noget, jeg også har læst om, du har skrevet, og det her med vidensdeling, og hvordan man kan tænke siloer, og hvordan man kan mangle det her menneskelige overskud til at lytte til hinanden. Og det virker jo til, at der allerede er nogen form for fordomme og forventninger og frustrationer, der præger de her samtaler, hvor at, hvad kan man sige, det konstruktive kan blive skudt ned, før man når overhovedet at træde på græsset. Og har du trådt over på det høje græs før, så er det en chance 10 gange mindre end før, ikke også? Hvordan kan man højne overskuddet til at styrke interessen i samarbejdet? Vi vil gerne være glade, når vi går på arbejde. Der er ikke nogen, der går på arbejde for at være sur. Der er ikke nogen, der går på arbejde for at gøre livet surt for hinanden. Men vi kan være dårlige til at se, hvad det er, der gør de andre glade, eller hvad det er, der ligger bag de andres adfærd. Og det er jo derfor, at vi skal være, hvis vi kunne omprogrammere noget ved os selv, så skulle det være den her konstante skepsis. Ikke at jeg siger, at vi skal være naive, men vi skal ændre det til en nysgerrighed, en interesse for hinanden. Sådan så, at når man møder noget, som man ikke forstår, eller som man synes udfordrer en, altså det går imod ens værdier, eller hvad ved jeg, så i stedet for at slå over på den der klassiske mekanisme, at så er de andre bare nogle idioter, eller det var da også bare for dumt, og det giver da ikke mening, og så finder vi alle forklaringerne på, hvorfor at den anden er problemet, så vende den barriere om til, i stedet for at lukke døren, så åbne døren yderligere op, og bruge en nysgerrighed til at sige, det bliver jeg faktisk ret nysgerrig på det der, fordi jeg er ikke enig, så jeg vil faktisk gerne forstå dig. Altså det er også ligesom, når vi diskuterer, diskuterer man for at få ret, eller diskuterer man for at lære noget? Og det tror jeg, vi skal have fokus på, når vi indgår i samtaler med andre, at vi skal huske os selv på at være nysgerrige. Og der går ikke noget, altså vi bliver ikke mindre mennesker af at lære, hvordan andre ser. Det kan godt være, at vi bliver bekræftet i, at vi ser verden anderledes, men det gør jo heller ikke noget, vi ikke er enige. Altså det giver mig også egentlig rimelig meget håb, for du nævnte jo også før, at det her med meget af det måske kunne være gennem selvudvikling, ikke også? Og så kan man sige, at incitamenter for at gøre andre glade, jamen det er for at gøre sig selv glade. Så man kunne måske også skabe det incitament at sige, du vil gerne åbne døren, er der konflikt, så i stedet for at flygte fra den, så se det som mulighed for at løse noget, der giver værdi for begge parter. Præcis. Og træde ind i den konflikten. Netop hvis den vokser, så er der mere behov for at gå frem for at gå tilbage. Lige præcis. Med det incitament, at man vil gøre sig selv glad i sidste ende. Det kunne sagtens være, ja. Og alle, der har undervist, og alle, der har prøvet at formidle noget til nogen, og ser, at der er nogen, der ikke, at de skal synes det samme som en selv, men når de lærer noget om sig selv, og at det giver dem noget, så giver det også noget til en selv. Man bliver glad på den andens vej. Man bliver glad for, at man kan have hjulpet, og man bliver glad for, at tingene giver lidt mere mening. Altså, det har en enorm værdi også. Jeg har et helt kort eksempel med nogle håndværkere, jeg fulgte, som kom med, de havde set på et tidligere byggeprojekt, det var en historie, de fortalte mig. På et tidligere byggeprojekt havde de fundet en smartere løsning til, der var noget, der skulle kranes op i et højhus, og de havde fundet en smartere løsning. Og de tænkte bare, yes, altså der var den der, rigtig mange håndværkere har den her Ole Opfinder i sig, og man bliver glad, når man laver noget, der er smartere. Og det fortalte de jo til byggelederen. Byggelederen synes, det var en skide god idé, for han sparede penge ved den her løsning. Og de havde jo også et godt samarbejde, byggelederne og håndværkerne her. Så det kom jo til gavn for alle. Det er så bare interessant, fordi den kyniske byggeleder ville sige, nej, men håndværkerne, de kommer kun med den idé, fordi de selv skal tjene flere penge. Og der kan jeg jo bare sige, nej, det er jo ikke det handler om. Vi elsker, når vi lige laver noget, der er smart. Når vi lige laver de der finter, lige gør noget, der gør folk glade. Og håndværkerne blev glade for, at de kunne gøre byggelederen glade også. Altså, så det der med at sprede den der glæde, altså den der, hvordan at nye indsigter kan gøre hinanden glade, altså, men også sig selv glad. Altså, men det er en god pointe, altså du siger det her med, hvis man vender det om til at sige, jamen, der er nogle ting i mit arbejde, som ikke gør mig glad,
hvad skal der egentlig til, for at jeg kan blive gladere? Fordi hvis jeg bliver gladere, så går det nok også projektet bedre, og så bliver de andre nok også gladere. Jeg tror også, det er et godt eksempel på nogle af de her arketyper, du har talt om, så det du kaldte i forhold til, hvorfor jeg er på arbejde. Er det for løn? Er det for samarbejde? Er det for faglig stolthed, jeg kan huske fra de 4 arketyper, ja. Og i virkeligheden er det jo ikke statisk, vel? Det er jo dynamisk, og som mennesker har vi lag. Så måske selv ham, der sagde, jeg er på arbejde for at tjene penge, eller det her er den forretning. Du nævner nogle forskellige mennesker der. Kunne sagtens have været den del af gruppen, som var med på at lave den her nye kranløsning. Lige præcis. Og lige pludselig så var den faglige stolthed, som dominerede bevidstheden, ikke? Lige præcis. Og hvis man siger, man kan sige, hvis man arbejder med de lag og skaber en balance. Og det sagde håndværkerne, jeg testede den af på. Ja. Det sagde de nemlig også, at jamen, projektet er jo, altså de vilkår, vi bliver stillet i projektet, er jo afgørende for, om vi bliver meget optaget af løn, eller om vi bliver meget optaget af at hjælpe vores ledere. Og det kan man jo sige, der er byggebranchen jo bare et arbejde som alle andre arbejder. At jeg har selv oplevet, at den ene eller anden eller tredje, der kan motivere mig eller avancement afhængig af hvilke forhold, der jeg kunne træde ind i. Ikke? Ja. Og der er jo så vi måske tilbage i de rammer, der bliver sat på scenen for medarbejderne. Ikke? Præcis. Tusind tak for en rigtig god snak, Stine. Jeg ved ikke, hvor lang tid vi har snakket sammen. Jeg ved ikke, hvor mange gange der er blevet parret op med hånden herovre. Jeg har også haft en fornemmelse af, at vi har snakket længe. Ja, men tiden der flyver. Jeg har et afsluttende spørgsmål, før vi runder af. Meget kort. Hvis du skulle give et råd for at forbedre kulturen i ens virksomhed, hvad er det så? Det er jo et svært spørgsmål at slutte af med. Man skal tage kulturen seriøst. Ja. Man skal tage det seriøst, og man skal arbejde med det strategisk. Det er ikke bare noget fluffy, som bare indordner sig, hvis vi sætter nogle plakater op på en væg. Man skal tage menneskelig adfærd seriøst, og den, altså adfærden udspringer af nogle kulturelle forestillinger. Ja. Og det er det, man skal have forståelse for at dykke ned i. Tak. Tak, Stine. Smukt. Velbekomme. Tak, fordi jeg måtte være med. Tusind tak. Hvis nogen derude har et dilemma fra pladsen eller kontoret, som de kunne tænke os at sende til os, så vi kunne kigge på det, så er de meget velkommen til at sende det til mille@equap.dk. Mille sidder herovre i kontrolpanelet. Vi ses igen. Mit navn er Ole Behnam. Du lytter til på Støj på linjen af Equap.